Valrus 3. Læg på ryggen og hold fast i en lavt siddende ribbe. Løft benene op til lodret, stræk dem og sænk dem derefter langsomt til maks vandret. Læg derefter på ryggen med hovedet nedad og benene hvilende over den lavt siddende tværribbe. Lav 3-5 mavebøjninger lige frem og op.